Jo, alle sammen, det er Hammond her i dag. Så skal vi spille et spil, som jeg har spillet før, og som jeg har vist jer i min lidt lavere kvalitet, men nu fordi jeg har fået en ny computer, så vil jeg gerne vise jer en ny udgave af det her spil. Super Smash Flash, version 0.91956. Men i hvert fald, uanset hvad, så vil jeg gerne vise jer den her nye version. Og den her version, det er meget mere udviklet, og man kan se, hvor mange ændringer, der er blevet lavet i forhold til den tidligere version. Dog, så er det, at den eneste sådan decideret ændring, I måske opdage, det er faktisk, at hvis vi går ind i training mode, og man kan se, der kommer måske lidt andre karakterer, og lidt nye, designs, så er det i hvert fald, jeg gerne vil vise jer én ting, som i hvert fald er blevet ændret i det spil. Og det er noget af det mest fedeste, der er sket. Det er den her Smash Ball. Og til jer, der ikke kender Smash Ball, så er det faktisk en virkelig fed ting. Det er sådan en slags ultimate for folk. Og en anden ting, det er også, at jeg gerne vil sætte speed op på, men det gør jeg lige senere. Men jeg kan også gøre det langsommere, hvis det skulle være faktisk. Men jeg vil bare sætte den på normalt. Og så lige vise jer den her Smash Ball her. Og så vise jer, hvordan syg en teknik det her der er. Ja. Er I klar til at møde jeres skaber? Bomberman! Farvel. Og jeg kunne se, at den blev ved. Den blev ved. Den blev bare ved. Den går fuldstændig amok lige nu. Hvad vil du? Hvad vil I? Hvad vil I? Nå. Så. Som I så før, så var det jo, at levelen på de forskellige CPU'er, de var på 9. Så nu vil jeg i hvert fald gerne prøve at se, om jeg kan kæmpe imod de her fyre her i dobbelt hastighed. Så er I klar? Let's go! Og lige en anden ting, det er, at jeg gerne vil sætte kameraet til at være den der. Den der. Nice, jeg ramte den alle sammen. Hvor er jeg henne? Nå, det er... Okay, jeg er lille af bomber, mand. Damn! Wow. Holy damn! Nå. Hvorfor springer det ikke egentlig? Lige nu så går det alt for meget mok i det her. Nå, det er sådan, det virker. Okay. Hvordan skridtbomber? Wow. Som I kan se, så går det her alt for meget mok lige nu. Lige nu så... damn. Wow, hvad fanden er det? Hvad fanden var det? Men som I kan se, så er der rigtig meget, der er blevet ændret siden sidst. Men det hedder, en anden ting, som også er blevet ændret, det er, at der er kommet en forskellige events her, som I kan se. Så står der herude, hvad man skulle gøre. Nogle forskellige missioner. Og stadium, det var Target Smash, som før. Og ligesom alt andet, så er det også, at man kan ændre på control. Men man ændrer på, hvad for nogle ting, man skal gemme og sådan noget der. Og man kan importere det fra gamle spil af, og man kan ændre på lyden, kvaliteten, og man kan ændre på, om det skal være kvalitetsbaseret, eller om det skal være grafisk hurtigere. Man kan ændre på kvaliteten sådan her. Men efter min mening, så er der ikke så meget forskel i forhold til medium og high. Måske der er lidt mere baggrundsmæssige ting, men ellers så er der ikke så meget detaljeret i det. Controlsene, det er også ændret lidt, mener jeg, hvis jeg husker rigtigt fra sidste version af. Så var det, at man kan sætte autodash på, så at den løber med det samme. Ellers så kan man bare dobbelttappe det. Dobbelttryk på f.eks. D eller A, så løber man. Og ja, så meget mere er der ikke i det. Men i hvert fald, jeg glæder mig til den dag, der kommer en online version af det her. Så ja. Og Vault, der er der ikke så meget, der er bare de intro, der som der var før. Og Group, det er det samme. Og igen, der er forskellige hemmelige karakterer, man kan få i deres spil, så jeg vil anbefale, at de spiller deres spil for ligesom at få forskellige karakterer. Som en hemmelig karakter, jeg vil helst ikke spoil det for meget, men i hvert fald, I kan se Bomberman, han er virkelig epic. Det er virkelig fedt lavet.
Så jeg glæder mig til den dag, at version 1.0 kommer ud. Og hvis den kommer ud, så skal jeg nok lige lave en video på det også. Og jeg håber, at det er vi downloader den. Der kommer en link ned i beskrivelsen, så vi ses det næste gang. Puh!